kalde penge op det. Nej. Det tager lige højere. Vi må hellere længe. Godt. Thank you.
Thank you.
Tak. Mm-hmm.
Thank you.
Så er det lige Det er rent knowledge. Okay.
fanden han sådan ud? Hej. Kom her. Thank you.
Thank you.
Ja,
Thank you.
Thank you.
Hvad fanden står du at sige? Siger det, det er ham? Jeg holder mig kæft for det. Det er min holdning. Hvis du laver det, så kommer du med til Sjælland. Sammen til Sjælland? Ja, der er sne. Det er kæmpe til sådan en helt stor. Helt prøv at forstå, du er den trækker om. Ja. Det skal der være en, der skal gøre det. Der er en, der skal gøre det. Er 31 nok? Ah, 30 nok. Gå da ordentligt, man for helvede, mand. Det er 29 nu. Skal vi have den skåret? Det er min lille spotkæmmer. Hvad siger du? Lille spotkæmmer.